Hej og velkommen til den her lille video. Det er langt, jeg har lavet en video, bare baseret på ét game. Men det valgte jeg at gøre den her gang, fordi det er simpelthen det mærkeligste game nogensinde. Det er sådan, at... Nu siger jeg bare lige, hvordan det fungerer, sådan I er klar over det. Men i starten af gamet, der døde jeg til en eller anden bot i Snobby. Og så nu fik han respawnet mig. Og så kunne jeg ikke skyde. Den gad ikke skyde eller sigte med våben. Det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke poppe bandage. Jeg kunne ikke poppe noget, altså, hvor man skulle trykke med musen. Jeg kunne sætte traps af en eller anden grund, og bål og sådan nogle ting. Det er ikke godt, for jeg kunne. Jeg var inde og prøve at rebind tilbage til min, altså sådan, fjernsettingsene, og så tilbage igen. Det virkede stadig ikke. Jeg ved ikke, hvad fanden der skete. Men overraskende nok, så kom vi faktisk ret langt i det game. Vi ved ikke lige, hvordan. Men ja, det var herregrineren. Så det får et klip af det her game her. Så, og ja, nyd det. Det var rigtig grineren. Lige hurtigt selvfølgelig. Kode kørende ind i shoppen. Så I så med dejligt. Så jeg bare gemmer mig i en busk. Inde i huset. Så... Kønne. Det tror jeg på. Fækken ind. Jeg tror ikke på det mere. Nå, jeg tror på det. Vent, jeg kommer over. Han har en god pistol. Ja. Han skød mig igennem rampen. Super. Ja. Føste du ham der? Jo. Tak. Jeg stod åbenbart i min rampe. Det var jeg ikke klar over, så han skød mig igennem. Junkies, junkies. En rampe deroppe, lige øst for. Lidt længere mod venstre. Ej, det var en vindmølle. Ja. Det er en nyt, ny rampeform, de er på. Woodbrick, metal og vindmøller, det er simpelthen... Og helt nyt. Kønne, kom her. Jeg kan ikke. Vil du skyde? Nej. Jeg kan ikke pickaxe. Jeg gør det for dig. Hvad fuck? Prøv at se, om du kan bygge? Skyde noget andet. Jeg kan bygge. Prøv lige at rest mig, okay? Ja. Det gør, jeg hjælper. Nu kan jeg, okay, nu begynder den bare mark. Okay, nu begynder den at pick. Jeg fik ikke min egen ramme, der er på vej op. Det bare gik af mig, okay? What the fuck? Hvad så sker der nu, Fy? Jeg er bange. Er du sikker på, at det er min mus, der er den dårligste af vores to? Åbenbart ikke. Begynder jeg bare at pikke i luften nu, eller hvad? Går du bare mok på mig? Prøv så. What? Det kan være, du skal dø helt, jeg ved ikke. Det er veldig spændende, lige du begynder nok at pikke igen. Så jeg kan ikke... Det er lidt spændende. Altså, jeg har prøvet noget lignende, hvor jeg ikke kunne skyde, men jeg tror godt, jeg kunne pikke af. Ja, det er ikke, min mus virker fint, for jeg kan sidde og skifte ind i mit inventory. Jeg kan bare ikke. Det er lidt spændende. Men du kæmper for to. Jeg er en enmands her, kvinde. Det er lidt, hvad, ja, super. Den er ikke gået amok endnu? Nope. Det gør, vi lige skal prøve at teste den der respawn-van igen nu. Skal vi langt? Det skal vi. Fuck. Kan du gå dem op? Ja. Jeg var ikke skyde. Ja, respawn-van er klar nu. Vi kan godt lige sådan, jeg har lidt smart idé her. Ja. Det er selvfølgelig... Nej, det er ikke smart idé. Jeg tænker, jeg kaster nasers, så springer jeg selv i luften, men jeg kan ikke kaste dem. Kønne. Nu er du dum igen, kønne. Jeg tror jo også, at du er ude mod zonen, det er fordi, hvis jeg... Det hjælper ikke at dø i forlæmmen, så skal du vente på, at jeg bliver... Ja, det er rigtigt. Så jeg må løbe. Og jeg har ikke et eller andet, jeg kan... Oh, shit. Piva. Jeg leder en park. Jeg har et launch pad, hvis vi... Okay. Det er lidt spændende, det her, faktisk. Jeg danser inden. Jeg gør sådan her, og så... Nej. Prøv lige at give den her. Jeg kan ikke sigt, kan jeg? Heller ikke sigt. Settings. Prøv lige... Gå sådan her. Jeg prøver heller ikke at reset min keybind til det. Nej. Gønne, du er fugt. Ja, det er jeg faktisk. 30 HP. Jeg kan overleve stormen, kan jeg? Nej. Og så begynder den bare at gå fuldstændig... Og så er der lama, men jeg kan ikke... Ja, så skal jeg søge den. Det er nødt til. Gør det imens jeg er på vej, fordi så sætter vi et launch på bagefter. Okay. Det er langt siden jeg har søgt en lama, men ikke... Det er lidt spændende det her.
Og så smid launchpadet, hvis du får et. Ja, det gør jeg. Ja. Nice. Så lad os bare sætte det her, ikke? Jeg tør ikke begynde at bygge, fordi vi kan ikke begynde til at pikke ekstra smid. Ja. Let's go. Jeg har nu brugt andet launchpad, det kan vi lige låne. Ja. Hvis du kan nå derop. Det kan jeg ikke. Jeg har bandager. Jeg sætter launchpad her, så okay, så bandager. Jeg kan jo ikke. Det er det. Åh nej. Det er det, jeg vil. Jeg sætter launchpad her, så jeg kan bare bruge op på det andet. Fuck. Nej, så rører du derned. Okay, this is very scuffed. Det er faktisk kæmpe scuffed. Jeg tror, jeg har det sløb og 10 bandager. Men jeg kan ikke poppe noget af det. Lad os smide det. Nej, jeg skal også lige dø, jo. Bare rest. Åh, ja. Så må jeg bare løbe, og så må jeg give dig alt mit healing, for jeg kan ikke bruge noget af det selv. Jeg ved ikke, hvorfor vi holder mig lige, vi kan ikke gøre noget alligevel. Du er en backpack. Du får lige den der, tag den der også, så kan du overleve. Jeg kan godt bygge, tror jeg. Ja, det kan jeg godt. Jeg tør ikke bygge for højt, for lige på så ryger jeg bare ned. Det er kæmpe dumt det her. Det kan godt være, at jeg skal have et rest, inden jeg går ind i strømmen også. Ja. Nu begynder den igen, Luffy! What the fuck? Jeg rører ingenting. Hvad sker der? Så længe du ikke bare sådan, altså så længe den ikke bare beslutter sig for at gå en bestemt vej, altså. Er den stoppet igen nu? Ja, nu er stoppet. Okay. Ja. Det er the respawn van of doom, det der. Jeg brugte en respawn van i Fortnite, og så skete dette. Kæmpe clickbaiting. Det er der aldrig været at skide. Bare videre, og så skal du... Okay, ved du hvad? Vi vinder den her. Den er vundet. Jamen, vi er ikke kommet her til for... Spørgsmålet er, om du kan rest mig egentlig. Jeg tror... Jo, det... jeg kan godt bygge, jo. Ja, du kan jo også trykke E, altså. Eller hvad du rest ja, på. Ja, det burde det gå. Det er også godt, fordi... Ja, du kan også godt samle ting op, jo. Du er bare min lama. Ja. Så lad os bare ignorere alle. Okay. Lad os se, hvor langt vi har kommet. Okay, lad os gøre det. Jeg kan jo bygge, men lige pludselig kan det godt være, at den begynder at pickaxe. Oh shit, vi kommer ikke særlig langt. Hvor bandager? Jeg har bandies. Du har ikke et bål, vel? Nej. Det er det eneste form, jeg kan, må jeg kan heal på. Okay, vi tager det bål dernede i det der. Ja, lad os gøre det. Kan du holde grenade launcheren? Sådan så hvis jeg får brug for den i en situation, så kan du... Ja. Ej, hvor dumt, du har tænkt på en backpack. Ja, en lama. Du er det ekstra slot, man altid har haft brug for. Jeg har 5 ekstra slots. De 5 ekstra slot. Ej, vi skulle udnytte det, da du skulle slå. Du skulle bare gået hen til et træ. Ja, det er faktisk rigtigt. Det er egentlig ikke noget. Ej, det var vi ude i stormen. Har du nogen match egentlig? Jeg har 300 hver, men jeg kan godt bygge jo. Nu er det rigtigt. Det kan du lave mig. Tungen kommer. Jeg kan godt være, jeg kan lige nå at bruge lidt bål. Jamen, du har ikke nogen problemer med at interagere med ting. Nej. Okay, jeg skulle lige hen og prøve at færme det træ, der er det for en ting ud af. Kan det er altså noget af en challenge, vi har gang i her. Det må man sige. Jeg kan have svampe, men jeg kan ikke nå at spise flere. Der er drop helt derude. Det kan jeg godt åbne. Vi skal bare gøre alt du kan. Det kan jeg godt finde ud af, det her. Jeg prøver lige at se, om der ikke lige er noget i... Jeg scouter lige. Der er nogen inde i målet. Fuck. Au, de rammer. Der er nogen, der skyder efter mig nu. Jeg kan ikke lide det. No. Åh, land du vist... Okay, du lander. Der er et bål i det hus her, Nuffy. We need bål. You need bål. Spørgsmålet er, om det er en smart idé, at vi bruger det nu på dig. Ja, det gør vi. Okay. Du kan se os herinde, for jeg kan godt åbne den her dør. Kan jeg sætte det? Det kan jeg godt! Men det er så sent, jeg kan. Kønne, der er nogen andre, der lige er blevet haunted, tror jeg. Åh, shit. Det er jo respawn-banet. Det er respawn-banet of doom. What the heck?
Jeg skal bruge døren, det er lidt spændende. Wow. Der plejer at være sådan 5 tilbage ind i den her nu. Det er scrim. Jeg ligger, jeg skal lige have de her mats her, de her ligger mursten på jorden, kan jeg samle op. Jeg kan åbne armor crate, så kan jeg få lidt skud til dig også. Jeg er en stor lame. Det er jeg faktisk. Du er den venlige lame. Ja, jeg kan bare ikke samle flere heal-ups. Ja, det kan jeg jo godt. Okay, jeg kan godt samle ting op. Jo, ja, ja. Jeg kan bare bruge dem. Jeg forstår ikke, du struggler så meget med at forstå, hvad det er, du kan, hvad det er. Nej, jeg kan ikke ret meget. Nu får jeg en kiste op. Hvis du vil have den. Ja. Du kan også lukke kister. Det kan jeg også. Ind i målet. Ja. Jeg prøver at lade være med at gå i fight så længe som muligt. Jeg skal se, hvor langt vi kan komme. Ja, det er næsten nødt til at prøve. Jeg har noget til at køre. Hov, ja, så, jeg skal lige min mini før. Så det giver mig lige den sidste mini også. Ej, det kan jeg selvfølgelig ikke. Oh my god. Rocket launcher mere, kører det. Eller en granate launcher mere. Ja, så har du den lige reloadet til mig, ikke? Det er det. Du kan godt reload den, men. Det kan jeg ikke teste, for jeg kan ikke skyde. Nå, men er den... Jeg er respawner nu, fint. Det er dem! Jeg kan ikke gøre noget, mand. Get den. Så lige her, så lige her. Lige der. Tak. Var det dig, der satte den nu, eller? Nej, det var hende. Okay. Jeg tager en combat, hvis det nu kommer tilbage, og jeg kan skyde på et eller andet tidspunkt. Ja, tag også lige en skar med. Ja, ja. Bare fordi, så behøver jeg ikke at reload. Kan du bare lige smide den til mig? Yep. Du bare... Jeg tager lige den her trap her, kønner. Det er derfor, hvis I vinder, så kan jeg kalde det 0 kill win, for jeg har et kill inden... om botten der i Snobby. Nå ja. Jeg løber ind herover øst. Med en... Droppet, kønner. Droppet. Vi skal have droppet. Vi skal have mere healing. Ja. Du kan ikke være en lama med... uden at gå rundt med healing til mig. Der er en, der løber og spiller fodbold inde i målet. Og bruger en RPG og alt muligt. Det er mærkeligt, at jeg kan bygge, at jeg kan sætte bygge ting. Eller ting, jeg har bygget. Det er lidt mærkeligt, men jeg ikke kan... Kan jeg edit? Edit? Kan jeg det? Det kan jeg også. Okay. Kan du holde en mini for mig? Ja, men så kan jeg ikke holde... Jeg beholder altså lige combat'en. Og det der hvis nu. Ja. Jeg har stadig en granate launcher. Det kommer ikke til at ske. Jo. Tro på det, tro på det nu. Så begynder han bare at skyde random ud. Åh, oh, shit! Begynder du bare, nej. Medkit! Nok om at sætte med en RPG, eller med en rocket launcher. Er der en medkit? Holder du ikke et? Jo. Jeg har brug for et medkit, når vi kommer ind i sådan. Nå. Jeg kommer til at dumme. Hvad sker der her? Nå, du kunne godt ramme. Jeg kan godt hoppe op. Okay. Jeg er ikke sådan en bot, der ikke kan noget nu. Okay. Nej, nu! Øj, den begyndte jeg at slå igen. Medkit, ja. Jeg skal lige se, om jeg har et bål. Jeg har et bål i stedet. Nej, jeg bruger medkitter. Ja. Kommer han storm på os? Er han på os? Ja. Jeg ved ikke, om den rammer. Det gør det måske. Det gør det ikke. Tænderne er lige. Okay! Hallo! Shit, Nufi. Jeg kan ikke rigtig... Han minisætter. Mini! Fuck, Nufi. De er over os. Så vi fik den der. Ja, Get bubble. Det er hans væg, den der. Nu skal vi lige... Nej, den er ikke... Ja, så er det den væg der. Der er noget... Er der healing her? Nej. Der er traps. Nu skal jeg bruge. Jeg har 9 traps. Jeg kan ikke placere bålet. Jeg har et bål. Jeg kan ikke placere det. Gå ud et sted, hvor du kan. Okay. Ja. Glitchen. Skal den bare skide random, så skyder du mig bare ned. Den ved det bare. Bare lækker dit op, dit bål. Det har været et ufint øjeblik. Hvis det Der er en over os. De er dobbelt heavy sniper, dem over. Lad os prøve dem over. Oh shit, han zoomer ham der. Jeg ser, at jeg er launchpad.
Åh, det var for tidligt, tror jeg, at vi... Nej. Vi kan vente mere. Nu går den fandme pickaxe igen. Stop. Don't do it. Oh no, don't do it. Han er skaldet derop. Nice. Han er død. Ui, så to tilbage. Nuffy, det er dit moment, det her, Nuffy. Your moment to shine. Kan jeg skyde nu? Nej. Nu begynder der pickaxe. Jeg kan skyde, Nuffy. Jeg kan lige også nær. Skyde ned. Nej, ja. Skyder, så skyder den en. Wow. Nej, du gør den igen, Nuffy. Jeg ved ikke, hvad der sker nu. Hvad fuck sker der her for mig også? Det er mærkeligt der, Nuffy. Nice. En. Godt, Nuffy. Nej, jeg er død. Nej, det er ikke. You got this. Åh, det var ham der var nok, jeg skulle få at skyde efter det lort. Kønne! Ja. Jeg kan ikke rigtig få ham ned, han er. Han er ovenover mig, jeg kan ikke rigtig pikke af hans væg. Jeg tør ikke sikkert for at skyde. Jeg er fanden nu. Nej, jeg er ikke. Nej, kønne! Han er under mig. Jeg er fanget. Han er under mig. Det er lidt uheldigt der nu. Han er her. Ja. Okay, ikke bygge her med. Okay, kan du blokere? Jeg kan ikke sætte en trap, jeg kan ikke sætte en trap. Ja, du vandt den! Du blokerer ham! Nej. Nej, det er det dummeste win nogensinde nu. Nu begynder den pickaxe igen. Jeg fik et kill der i starten. Ja, og så vil jeg så sige, du fik også det sidste. Jeg blokkede, jeg fik ikke killet for den, men jeg blokkede ham. Nej, men det var dit kill, det der. Ej, det er noget, du har med selv, hvis du har oplevet det her. Fucking hell. Lad mig kønne. Hey, det er mig. Det er den bedste kønne. The best around. What the fuck.